Den, du vil du prøve? Hvad fanden der? Vi prøver. Fille, du har altså et dårligt kamera. Ja. Okay, 3, 2, 1, jeg kommer nu. Jo, kom så lidt. Åh, vi tager et nummer. Vi tager et nummer. Ja. Vi tager et nummer. Nu glemte jeg at få det der med, hvor han kørte ned, jeg stod og kiggede. Eller, findes du ikke det? Nej!